Hej, og velkommen til Adam Gaming, og velkommen til FIFA 18. Det er lidt tid siden, vi har spillet det. Og vi skal egentlig prøve en retro draft, og det er egentlig bare draft for gamle spil. Ikke retro draft. Men jeg prøver fut. Det var det, jeg mener. Jeg prøver fut i FIFA 18. Ja. Så I skal ikke svine mig til at komme sådan med mit hold. Jeg har jo trods alt ikke spillet... Jeg har kun sådan lige spillet en kamp for at teste, om det virkede, men... ja, lad os egentlig bare komme i gang. Og ja, vi er inde i foot nu, og... ja, jeg kan se, der er noget herovre i store. Og det er inde i packsene, og der står, at det er en foot 18 Prime Icon Pack. Og der er fire ting. Ja, Prime Icon. Det kunne jeg godt tænke mig at prøve at se, hvad vi får der. Så ja. Lad os åbne den og se, hvad vi får. Hvad får vi? Kom med et eller andet godt. Danmark. Cam. Laudrup. Ja. Altså, nok en af de dårligste icons, men det er egentlig fint nok. Laudrup, nok min bedste spiller, da jeg ikke har spillet så meget fut før på, eller i FIFA 18. Okay. Yes. Okay, så ja. Yeah. Okay. Okay. Jeg har fået Van der Sar også, og ham der aner ikke, hvem der er, og ham der kender jeg heller ikke. Men jeg kender to af dem, og så er der to, der også er ret gode. Okay. Jeg tror, vi sender L til klubben, og det gør vi på L2. Så det skal trykke sådan der. Sådan der. Yes. Okay. Og så er så nogen, der koster lidt. Coins. Næ, det er fedt, at man bare starter med en Prime Icon Pack. Okay. Så skal jeg lige opgradere min lorte holdopstilling. Keeperen. Du skal. I hvert fald ud. Det kan man i hvert fald sige. Og herind, der skal vi. Åh oh, nej, det var forkert. Ja, der skal vi have en... add player. Okay. Player name. Og den hedder... Vi søger lige på... Hvad hedder den nu? Nå, Van der Sar. Nej, det er noget. Edwin. Ja, der er han. Så er Van der Sar der. Jeg kan ikke se, hvad min klubvurdering er. Det står nok op i det hjørne, hvor mit ansigt er. Så fik vi Laudrup. Ja. Så er jeg så lidt på irriterende mode. Fordi Laudrup. Jeg kan egentlig ikke huske, at man kunne sådan ændre positioner på spillere dengang. Men jeg kan ikke kemi op til ham der. Er der ikke noget link, vi egentlig kan gøre bedre? Så icons, de linker jo bare vanvittigt godt. Ja, men vi skulle i hvert fald søge på spillere, og jeg kan måske lige formationen kan så ændre den. Ja. Den der. Nu tager den. Så tager vi næste. Sådan.
Og så synger, søger vi på. Har vi ikke nogen højre midt? Jo, der. Og han så gerne være CB. Så den er lidt irriterende. Okay, så nu, ham der, han skal så, han, nej, ham der, så skal vi så, lige 2 sekunder. Så vi har lige fået rettet kameraet hernede, fordi jeg har jeg ændrer lidt på min halvstilling, og jeg har nu 98 i kemi og 77 i rating, men det er i hvert fald bedre end hvad jeg startede med. Jeg har også 4, jeg kan starte den anden. Men jeg synes det er holdt, det er godt. Det er ret godt. Han giver så intet i kemi. Jeg har prøvet at søge efter en fransk RM, men i hvilken som helst værdi, men så den der tager den, hvor der går hvor, den som men jeg kan lige sige det på en anden måde, den som udløber og senest, det er om 2 timer, så fra lige nu, så ja, det kunne jeg så desværre ikke, men jeg kunne måske, nej, det behøver jeg ikke, jeg synes, at jeg har hygget mig lidt med noget FIFA 18 foot i dag, så ja, jeg føler ikke, der er mere end at sige end at, tak fordi du så min video. Husk at like og subscribe. Det gør mig glad. Det er nemt. Det er lækkert. Hej. Vi ses i næste dejlige, lækre gamer video. Husk også lige at subscribe.